Dags. Jamen, nu er det for sent. Jeg vil have min Bianca Gucci. Det her er min kusine, Liva. Det er sommerhus her. Kusine. Og det her er min fætter. Er min fætter. Det er sammen med Og så skal du lige flytte dig, så bliver du nummer 2. Og jeg snuder, og jeg tror, han tænker, Jeg bare lige tænke mig at lave den her video. Jeg vil bare lige sige noget. Husk at like. Jeg elsker jer. Trykker like. Okay, Liva, nu må du ikke trykke den der på, så stopper den. Lille fødselsdag. Venlig, Liva. Her kan I se nogle af dem, men jeg ved ikke, om I kan se alle. Og der er Liva igen, så sådan rigtigt. Og det er min fætter Christian, I kan se der. Det er Liva. Jeg skal bare sige noget. Jeg laver sådan en illustrering. Jeg laver sådan lidt, hvad jeg synes, I skulle se på YouTube. For eksempel Brian fra Denmark og Peoplecraft. De er sådan nogle gode nogen. Ja. Så er der også en danisk lægekendt. Men vi drikker lidt kaffe. nej, det kan jeg ikke. Hvem er det, du får ringe? Der er ikke nogen, jeg finder på YouTube. Og det var sådan, du ved godt, at det er mig alle på YouTube. Nej, Christian, det var min kanal. Men nu er den gået 2 minutter og 2 sekunder, så nu... Christian, siger du også det? Jeg kunne ud af, hvordan jeg siger slut. Ja! See you guys. Goodbye.